du klar? Super. Hvad mener du om at ses i Superligaen? Er det muligt? På sigt er det ja. Ja. Så du skal uddybe det lidt mere. Det kan vi godt. Der skal jo ske mange andre ting, end der sker lige nu. Det er jo ikke noget, der sker på 1 eller 2 år. Så på sigt, ja. Du tror holdet selv på det? Altså på Superligaen? Det bliver grint meget af det jo. En dag kommer det jo nok også. Men det er ikke med dem, der sidder det. Det ved de også godt. Så. Okay. Er sponsorer vigtige for klubben? Ja, meget. Meget vigtigt. Er det så, I kan træne mere og sådan? Det er jo dem, der lægger økonomien i klubben. Det er jo et godt sponsorat for flere sponsorer. Har I tænkt jer at bruge mange penge sådan på nye spillere og sådan noget? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Hvad har pengene gjort ved holdet? Ikke noget endnu. Ikke noget? Hvad skal det bruges til? Det skal ikke bare ud og bruges på nye spillere. Ja, opbygge langsomt eller hvad? Ja, langsomt. Jeg tror, du måske har tænkt jer at bruge nogle af pengene på ligesom sådan flere træningstimer, flere træningsting og sådan noget. Sådan Ja, det kunne støtte godt. til træning. Ja, det kunne godt. Ja. Noget af det, som vi tror, vi kan bruge pengene på. Ja. Der bliver ikke brugt voldsomt med penge nu. Tror. Ja, altså, jeg har hørt jeres sådan, første mål at komme i første division i 2017. Det er rigtigt. Så skal I lægge nogle penge i der, eller er det bare noget, som der skal trænes noget mere på? I øjeblikket der spiller vi 2. division. Hvis vi skal i første division, så er det et helt andet niveau, vi skal op på. Et par nye spillere, det koster alle sammen. Så det kan jo godt være, at man skal træne en gang mere om ugen. Ja. Det synes jeg bare.